Tak. Kan I høre mig? Det har godt nok været en forrygende dag med det, jeg har hørt. Utrolig høj kvalitet i alle indlæggene, og jeg skal så åbenbart forbryde mig mod det der første regel, der siger, don't be a dick. Og jeg skal åbenbart, eller jeg havde så heller ikke tænkt mig at være kind. Og så går jeg ud fra, at I selvfølgelig gør tingene med vilje forkert. Så jeg skal er blevet bedt om at være dagens arrogante torskero. Yes, hvad hedder det? Jeg ved ikke helt, jeg fik det her, den her titel. Jeg er ikke lige, der er ikke nogen, der fortalte mig, hvad det egentlig er, jeg skal fortælle om. Men jeg tænkte, at det handler nok om pløverdræner og traume. Og det er jo egentlig noget mærkeligt noget at bede en torskero om at snakke om. Fordi torskeroer, vi løser jo alt med et pløverdræn, det ved I godt. Altså det er to go to, det er at lægge det der pløverdræn. Men jeg ved også godt, at ude i præhospitaler og på traumestuen, der er det altså, ja, det kan godt være lidt op ad bakke. Vi har jo i mange, mange år forsøgt jer at lære at lægge dræn, men det kan I ikke. Og så har vi jo også arbejdet lidt mere, om I kan finde ud af at stikke en nål i på røvskassen. Det kan I så heller ikke. Og så er vi så migreret hen til, og det er faktisk en større revolution som så, at vi nu prøver at lære jer at lave et hul og stikke fingeren ind. Så det her, det er jo sådan noget, I nogle gange afleverer på traumestuen. Giver det mening, det her dræn, ind igennem så et åbent sår? Og hvad er det der for en klemme? Jeg ved ikke. Altså, jeg forstår det stadigvæk ikke. Det må jeg sige. Men pløverdræn og anlæggelse af pløverdræn, er det noget, man kan lære? Går det godt? Hvad hedder det? Pil frem. Nej, det kan jeg så heller ikke finde ud af. Det er fordi, det er den store i midten. Ja. Jamen, det går rigtig galt med de der dræn, I prøver at ligge ude i præhospitalet. Og nogle gange på traumestuen. Det er noget med størrelsen. Det er noget med, hvor skal de ligge hen? Og det er et spørgsmål om at få dem ind og ligge i lungehulen. Det kan være svært. Og det kan også være svært at sy dem fast, så de ikke falder ud. Altså, der er simpelthen så mange ting. Det kan også være, at man lægger hullerne udenfor, altså den del af dræn, der skal ligge udenfor, den ligger i. Altså jeg har set det hele. Så var jeg lidt rundt og kiggede på, hvad hedder det, standene herude. Der er ikke nogen pløverdræn på markedet, kan jeg se. Men så gik jeg hen og spurgte nogle af de der kollegaer, der kører rundt på jeres ambulance, og spurgte, hvad er det egentlig for nogle dræn, I har? Og gud hjælp med mig. Er det så stadigvæk sådan, hos dem, jeg lige snakkede med, der ligger dræn med spyd i jeres ambulancer. Og hvis der er nogen, der kan lave skader, så er det de der trokardræn. De kan simpelthen finde ind alle mulige steder, ind i forskellige organer, jeg ved ikke hvad. Det er det ultimative værste, man kan bruge overhovedet. Men det ved jeg ikke, altså, hvad I vil gøre ved. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, så er vi helt sikre, at I skal not drain, ikke? Altså, hvis det er det, I har liggende. Lad være med det. Så er det den der nål der. Hvad kan der gå galt med den? Jamen, jeg underviser også ind. Der er sgu mange spørgsmål til den der nål. Hvor skal den sidde hen? Altså, er vi bange for at stikke ind i en subclavia, mammaria, hjertet? Hvor langt skal den ind? Og hvad skal vi gøre med den, når vi har sat den ind? Skal vi så lade den sidde? Ikke? Der er rigtig mange spørgsmål. Og så er vi så kommet frem til det her, hvor vi nu, som nu til dag, så det vi gør, eller man bør gøre, og det er jo faktisk en større revolution inden for traumatologien, at den er blevet, at både pløverdrænet og nålen er blevet skrevet ud af de store bøger i ATLS, ikke? Det står ikke noget om den nål mere. Der står, at man skal lave det her, der hedder en fingertorkostomi, og det er så ligesom der, vi er. Det er faktisk en ret stor revolution inden for traumatologien. Det er meget sjældent, at sådan noget bliver skrevet ud af de der bøger deres, at man skal gå fra at lave den der nål til at lave det her hul. Og hvorfor er det er effektivt? Hvorfor er vi kommet dertil? Ja, det er, fordi I ikke kan finde ud af at lægge pløverdræn. Og det er, fordi I ikke kan finde ud af at stikke den nål rigtig langt nok ind, få den til at stoppe til. I er måske bange for det, fordi I laver en iatrogen pneumotorax, jeg ved det ikke. Men hvad er det for nogle patienter, vi skal gøre det på?
Og hvad er det for en setting, hvor I står og har det problem med at lægge dræn i pløver? Hvad, det er jo ikke den, der ligger og taler, og I kan kommunikere med. Det er ligegyldigt. Kør ham ind, og så kan vi kigge på, om der skal lægges et dræn eller ikke lægge dræn. Nej, det er jo de her situationer, hvor patienterne er ved at miste bevidstheden, er i en ekstrem tilstand, hvor mange ting kører for jer. Hvor I skal intuberet, og de er dårlige, og de retter sig ikke. Og I får mistanken om, er det en svær hemotorax, er det en tryk pneumotorax. Og i den setting, så skal man selvfølgelig lave noget meget hurtigt og effektivt. Og der er nålen ikke effektiv nok. Selvfølgelig giver det god mening, at det man skal gøre, det er at lave et hurtigt hul ind til pløver og let den der tryk. Fordi tryk pneumotorxen er jo en af de fantastiske, nemt reversible årsager til traumatisk hjertestop. Så det er derfor, den har sin berettigelse. Så man bliver nødt til at lave noget hurtigere og effektivt til at revertere den tilstand. Og man kan ikke stå fedt med et pløverdræn, og den der nål, den er usikker. Og hvis man er usikker på, at man har identificeret den tilstand, der er en tryk pneumotorx, så det dur bare ikke. For hvis det er tilfældet, så er det noget af det nemmeste at repetere. Så lav de der huller, stik en finger ind, og så let det der tryk. Det er jo derfor, den er kommet. Det er derfor, den er operativ i jeres setting. Så det er rigtig godt, vi er kommet dertil. Så kan vi diskutere, hvor store de huller er, og hvordan man skal lave dem. Jeg ved ikke, jeg har ikke undervist specielt meget af det. Jeg ved ikke, hvad I får at vide, når I bliver undervist. Men jeg vil gerne dele min holdning til det. Altså, de huller skal ikke være for små, vel? Man skal kunne få en finger ind. Altså, de skal have en vis størrelse. Dem, I kommer ind med nu, de har sådan nærmest en trokotomistørrelse. Det er måske lige overkanten, men det er bare æstetik. Så lav hullen stor nok, og lav den hurtigt. Det er sådan set bare det. Jeg vil sige, en stor del af det sår, I skal lave, det skal I lave med en kniv. Og man kan sådan set også lave kniven hele vejen igennem, så går det virkelig stærkt. Men hvis man vil prøve at undgå at skære ind i en interkostal arterie, som virkelig også kan bløde, så tror jeg, så er det en meget god idé, hvis I også doserer, at man så lige det sidste gør med en pjang. Det vil jeg anbefale. Kniv først, og så en pjang ind med fingre. Og hvis man er i tvivl, så gør det selvfølgelig på begge sider. Så, hvad hedder det? Min konklusion på det her indlæg, det er, do not. Altså, lav det med at lægge pløverdræn. Lav de her huller i stedet for. Nu er der jo nok nogle sygeplejersker også her, er der ikke det? Jeg kan jo også have haft det emne med, hvad vi så gør, når vi så har lagt det der dræn, for det kan I fandme heller ikke finde ud af. Men det bliver nok en anden snak på et andet tidspunkt. Der må I invitere mig igen. Fordi I kan ikke finde ud af, om et dræn det lufter. I kan ikke finde ud af, hvad man gør ved subkutan emfysem. I ved ikke, om man skal suge på eller ikke skal suge på, hvorfor og hvordan. Og lækagen, må de virkelig lufte så meget, hvornår skal det ud og sådan noget. Hvad vej går det? Men det bliver en anden gang, at jeg vil komme og underholde jer med det. Hos os, der kan vi jo bare lægge sådan en pløverdræn, så kan vi sætte en tissepose på, og så kan vi sende folk hjem. Så mit liv, det er meget nemt. Jeg har ikke mere til jer.